det sjovt at spille rollespil? Ja, det er ganske underholdende. Kan du fortælle os nogle ting om det? Ja, altså rollespil er jo på mange måder et levende teater, på sin vis. Altså der er en rammefortælling, og så inden for de rammer, så er det så op til hver enkelt person at definere sin egen rolle, men også interagere med de andre personer, der er til stede. Og så er der selvfølgelig forskellige rolletyper, man kan være inden for det. Både sådan generelt, men også om man vil arbejde for forskellige personer. Altså enten byvagten, eller lensherre, eller man vil være læge, eller hvad man nu har lyst til. Vi går lidt til håndene, hvor vi kan, ikke? Og du ved, sådan bruger vores kræfter og vores snille, når vi kan, og sådan noget. Har du nogle penge? Så må vi håbe, de har nogle rigtige penge, dem her. Kom bag dig. Jeg bliver fuldstændig syg. Kom der, det er jo fuldstændig. Hej, Palle. Sagde jeg? Jeg er oppe ad træet. Oppe ad træet her. Jeg er oppe ad træet. Jeg er mindst til sin, så det ikke kan se. Kig bare, Finder. Kig stille. Der kommer to mere. Men jeg siger, men det snakker vi så om. Du kan godt huske, hvor Thor Kisteren lå henne, ikke? Jo. Godt. Ganske spændende. Hvad er det, vi har der? Jeg tror lige, at de har alle penge. Ja, det siger alle. Nej, det har vi ikke. Giv alle penge. Ikke at stå derhjemme. Okay. Men hvis jeg siger noget til nogen omkring det her, Har vi gennemsøgt ham her? eller noget, så står vi i kanten. Har vi gennemsøgt ham her? Ham der han er penge alligevel. Hvad fanden tror du, det laver, hva'? Hvis der ligger død lige over det hele. For satan. Kom med dig igen, så får du en slag. Undskyld, Schultz. Folk, det er lidt for at lægge brødkrummer i skovkanten, ikke? Så gå ind og se, at vi bliver overfaldet på det groveste. Vi har her, og vi er anstændig god borger. Vi har to ting. Han er rigtig god med fløjter. Så tror jeg, at jeg anerkender fløjtemælder sådan en lille optræden. Eventyrlandet kalder. Barna kommer nu til alle. Med stor magi, skjold og sværd, kan hele familien vise sit værd. Billetten på nettet du køber, men skynd dig, du eventyrhelt, for tiden den løber.
ikke chancen for at komme i bom. Er der en ordentlig kriger i denne by? Så møder mig ansigt for ansigt. Det er min ordentlige mand. Han må dø! Hvad er det for nogle små mænd, der tager mig i ryggen? Mød mig front mod front, små mænd! Kom så mød mig, små mænd! Tør I slås? Jeg går. Der går en mod dem! Alle mand, mod ham! Han dog! Dø i hårdt! Den har min høj! Jeg har tungt på sådan en bog. Han har sidste liv. Han har kun et liv tilbage. Og vi må slå ham. Jeg rammer ham en gang. Jeg rammer ham 2 gange. Jamen, en dæmon har lidt mere liv, end vi har. Vi har.